Vi skal prøve at se lidt nærmere på usikkerheder, og grunden til, at det er interessant at se på usikkerheder, det er, at de dukker op hver eneste gang, man laver en måling. Og det er fordi, når man måler en værdi, jamen så måler man noget, men man har måske ikke målt den helt præcist, eller der kan være fejl på det målebånd eller måleudstyr, man har brugt. For eksempel, hvis man har et eller andet bord, som det jeg lige skitserer her, og man så gerne prøver at måle længden af den, altså den størrelse her, så kan godt være, at man kan tage et målebånd og så måle det til 1,80 meter. Men i det, man aflæser på målebåndet, eller man placerer målebåndet, så kan der godt være noget usikkerhed på det. Og hvis der for eksempel er 1 cm, jamen, så kan det se ud på den her måde. Med at man har en værdi af målingen, det er den her 1,80, og man har en værdi af usikkerheden. Og når vi skriver det på den her måde, så er det et eksempel på en absolut usikkerhed. Og absolut usikkerhed, det skriver vi på den her måde. Hvis vi har en eller anden værdi A, som vi har målt, så har vi størrelsen A, og så har vi plus minus usikkerheden på A, som vi skriver ved sådan et delta A i det her tilfælde. Og målingen vi har heroppe, der har vi så at A, der er lige med 1,80 meter, og den absolutte usikkerhed på A, det er så den her 1 cm. Så det er den absolutte usikkerhed. Godt. Når man så arbejder med værdier, der har usikkerheder på sig, for eksempel hvis man nu havde målt længden af et andet bord bagved, og så ville sætte dem efter hinanden, så skal man lægge værdierne sammen, og man skal lægge de absolutte usikkerheder sammen. Så addition og subtraktion. Læg usikkerhederne sammen. Læg absolutte usikkerheder sammen. Og hvis vi lige prøver at lave to værdier, vi kan sige at A, det er givet ved værdien 6 plus minus 0,3, og vi har en anden værdi B, der er givet ved 2 plus minus 0,5. Så vil jeg prøve at have jer til at beregne størrelsen A plus B, sådan at den kommer til at bestå af et tal her, plus minus, og så den absolutte usikkerhed. Prøv at fylde ind i de her to felter og se, hvad jeg når frem til. Den måde, jeg selv vil løse opgaven på, det er ved at finde selve værdierne heroppe, 6 og 2. Og det skriver jeg så ind i det første felt, så det bliver 6 plus 2. Og så har vi plus minus. Og så har vi de to absolutte usikkerheder, så 0,3 plus 0,5. Og så er det ellers bare at få regnet de her størrelser ud. Først at det giver 8, og så har vi plus minus og 0,8 i det her tilfælde. Så sådan kan det regnes ud. Vi kan også gør præcis det samme, hvis vi gerne vil se på, hvordan man trækker to tal fra hinanden. Altså hvis man gerne vil se på størrelsen af A minus B. Den prøver jeg så at skrive lidt mere ud i detaljer. Først så skriver jeg værdien af A ind her i et sæt parenteser. 6 plus minus 0,3 minus. Og så værdien af B, den var 2 plus minus 0,5. Sådan her. Og når jeg så skal til at regne på det, jamen, så kan jeg egentlig smide parenteserne væk og sørge for at ændre fortegnene, hvis der er grund til det.
Altså hvis der står minus uden for parentesen. Så den første, der bliver det bare 6 plus minus 0,3. Så har jeg minus 2. Og så minus gange plus minus, det er plus minus. Så plus minus 0,5. Og så kan jeg tage de her værdier og flytte lidt rundt på. Så ender jeg med at have 6 minus 2. Så der er lige en parentes om, og så plus minus. Og så 0,3 plus 0,5. Og så er jeg faktisk ved at være tilbage til noget, vi har lidt ved at håndtere. Det første, det giver 4 plus minus, og så 0,8. Så det er, hvordan man gør det her. Yes. Så det var et eksempel på, hvordan man lagde to tal sammen, og hvordan man trak to tal fra hinanden. Vi kan også prøve at se på noget, der hedder relative usikkerheder. Og de er nødvendige, når man skal gange ting sammen og trække dem fra hinanden, eller dividere dem. Og den relative usikkerhed, det er forholdet mellem den absolutte usikkerhed, altså den her størrelse af delta A, delt med størrelsen af den målte værdi. Og bare A her. Ofte så skriver man også lige en numerisk tegn på her, for at være sikker på, at det er en positiv værdi, der kommer ud. Og den relative usikkerhed, den skriver vi det her lille delta A. Det er så bare det, man har valgt at kalde den. Så vi kan prøve at tage tallet fra før, og så får jeg opgaven beregn den relative usikkerhed på A. Og der har vi igen, at A er givet ved den her størrelse på 6 plus minus 0,3. Så er den relative usikkerhed på A. Det kan jeg så skrive ind i det her felt. Den måde, vi tager fat i opgaven på, det er at bruge formlen hernede, der siger, at relativ usikkerhed på A, det er lige med den absolutte usikkerhed på A, delt med størrelsen af A. Så langt så godt. Så er det bare at sætte tallene ind. Det var 0,3 for oven og 6 for neden. Så skal vi have delt de her to med hinanden. Så hvis jeg lige deler med 3 i første omgang, så får jeg 0,1 og 2. Så må jeg se, om jeg kan få noget fornuftigt ud af det, og det bliver så 0,05. Så der er en relativ usikkerhed på den her størrelse. Og de her relative usikkerheder, det bruger vi ved, når vi skal multiplicere to værdier, og når vi skal dividere dem. Så vi kan lige prøve at køre videre og finde den relative usikkerhed på B. Der må så givet ved absolut usikkerhed på B, delt med størrelsen af B. Og jeg bruger bare den værdi, vi havde fra tidligere, hvor B var, må jeg hellere lige skrive herop. 2 plus minus 0,5. Så vi har 0,5 for oven, og vi har 2 for neden. Så får vi en relativ usikkerhed på 0,25. Så de værdier kender vi. Eller de her relative usikkerheder kender vi. Og når vi så skal til at dele A med B, for eksempel, så kan vi lige lave et eksempel. A deles med B, så har vi, at for at beregne den her størrelse, inklusive usikkerhederne, jamen så skal vi så tage og simpelthen bare gennemføre beregningen A delt med B. Jeg skriver lige hernede. Og så usikkerheden på det her. Det kan man så vælge at skrive sådan her, 1 plus minus, og så relativ usikkerhed på A,
plus en relativ usikkerhed på B. Sådan der. Og jamen lad os bare prøve med det. Vi tager lige og får noteret værdierne heroppe. A, den var 6. B, den var 2. Jeg smider lige de absolutte usikkerheder væk, fordi det er de relative, vi skal benytte os af. Og relativ usikkerhed på A havde vi fundet her til 0,05, og den relative usikkerhed på B havde vi lige fundet til 0,25. Så hvis vi sætter ind i den her formel, så har vi, at A, det var værdien 6, den skulle deles med værdien af B, det var 2. Og så har vi den relative usikkerhed, det er så det, der står tilbage herover. Så det er 0,05 plus 0,25. Sådan der. Og så er det ellers bare at regne det her ud. Det første, det giver 3. Og det sidste, det er så 1 plus minus, og så 0,3. Så værdien af forholdet mellem A delt med B, det har værdien 3. Og så en relativ usikkerhed. På 0,3. Og det kan vi så også regne om til en absolut usikkerhed. Det er egentlig bare ved at gange den her parentes væk. Og så ender jeg med at have 3 plus minus 0,9. Hvis vi skal dele de to tal med hinanden. Og man kan se, lige så snart vi begynder at gøre noget med usikre værdier, så har usikkerhederne en tendens til at blive større. Så vil jeg lige prøve at give jer en lille opgave, der hedder beregn A gange med B. Og det skal så skrives på den her form med et tal. Så plus minus. Og så den absolutte usikkerhed, der skal beregnes herover. Men prøv at se, hvor langt det kan nå med det. Ligesom før, kan vi tage værdierne og gange sammen. Vi havde A, det var et 6-tal, og B, det var et 2-tal. Så de kan let gange sammen, og så skal vi have den her relative usikkerhed på de forskellige. Relativ usikkerhed på A, det var 0,05. Og så lige med at få alle de her parenteser rigtigt. Sådan der. Og så mangler vi egentlig bare at gange det her igennem. Den første værdi, det er 12. Plus minus. Nu skal jeg gange det her rigtigt. Og så gange 1 plus minus. Det er når vi har den relative usikkerhed, så skal det stå sådan her. 0,3. Og så lige med at få ganget det her igennem. Det er stadigvæk 12 for først, og så plus minus. Og det bliver noget med 3,6. Så har jeg værdien, der skal stå først, og jeg har den absolutte usikkerhed, der står her til sidst. Godt. Det var det, jeg ville vise jer med absolute og relative usikkerheder, og hvordan man lægger sammen, trækker fra, ganger og dividerer med de værdier.